Er det dig, eller en du kender? Der findes en heldig person derude, som kan få lov til at stå i spidsen for 30 boldglade damer, piger, fodboldspillere, som har både masser af vilje, talent og erfaring og glæde ved at spille bold og vinde. Det er en meget ung trup med stort potentiale for fodbold på et godt niveau. Vi har ret gode forhold og erfarne assistenttrænere, som også har erfaring med træningsplanlægning, så opgaver de kan fordeles. Vi har gode baner og træningsforhold i det hele taget, herunder kunstgræsbane, pennabaner og ikke mindst det gode fællesskab. Desuden er der stærke kræfter i klubben, som arbejder på at opgradere med en goalstation. Du skal have trænererfaring og lyst til at stå i spidsen for et hold med plads til både hygge og ambitioner om at udvikle og præstere.